Nu er jeg lige ved at prøve at uploade alle de her billeder. Så begynder der at komme nogle, jeg går ud fra, at det er fejlmeddelelser, men der står ikke noget i dem. Jeg sidder lige og venter, Alex, på, at jeg ved ikke, hvorfor der kommer alle de her fejlmeddelelser. Der står ikke noget i dem. Nu kommer man med en fejl igen. Men den skriver ikke, hvad fejlen er. Der er altså et eller andet galt med det her, Alex. Hver gang der uploader den, så kun 3 billeder, kan du se, der lige kom. Det kan man også se her, selvom jeg har valgt 199. Så der er et eller andet mærkeligt i det her.